Vi har jo glædet os som små børn til, at I skulle komme. Og så kan I se, at vi egentlig tænkte, at I ikke har lyst til at sidde ned. Og vi skal faktisk gøre det sådan, så at vi stiller os op. Og så skal vi nemlig sige goddag til hinanden og have en pionerånd frem. Hej Jesper, god pionerdag. Den 21. august 2008. Der stod Bertel meget beredvilligt på den der palle. Det skal siges, at der ikke var vinduer i, og det bemærkede han også. Og når jeg så viser det her billede, så overdriver jeg ikke, når jeg siger, at den dør sat i 5 minutter inden, at vores fornemme gæster kom den 21. august. Mens I laver jeres egen dessert, så skal I tænke på, hvad er det, der inspirerer os til nu lige at vælge det her? Hvem er det, vi tænker på? Hvor har vi fået det fra? Ideen er, at det er det er en fælles undervisning, ikke? Men nede under facaden, så kommer der forskellige ting frem, fordi vi er kreative.